Hej sammen og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har lige gået og tænkt på, at jeg vil lave sådan en eller anden form for lille serie, hvor der er at forklare lidt om nogle eksamensråd, fordi at jeg var selv til 9. klasses eksamen sidste år, og jeg ved ikke, altså der er mange, der sådan har det lidt svært med de her eksamener og så videre. Nu går jeg i 1.G, jeg skal snart til at have nogle eksamener. Og jeg ved jo ikke, hvordan det er i 1.G, men jeg kan fortælle, hvad jeg gjorde i 9. klasse for at score rimelig gode karakterer til mine mundtlige eksamener. Og ja. I den her video der vil jeg komme ind på nogle gode råd til, hvordan man sådan læser op til sin eksamen og forbereder sig på, at man skal til en mundtlig eksamen. Der vil også komme en video, hvor jeg giver gode råd til selve eksamen, til når man er inde ved lærercenter. Men som sagt, så vil jeg i den her video fortælle lidt om, hvordan man nemt kan forberede sig til eksamen. Eller nemt og nemt, det er jo det er lettere sagt end gjort, selvfølgelig er det det. Og alle de her råd, jeg kommer med, det er simpelthen noget, jeg selv også har gjort, og så har jeg også sådan lidt researchet lidt på, hvad andre gør. Men det er primært ting, jeg selv gjorde, da jeg læste op til eksamen sidste år. Og jeg vil nok også gøre det samme i år. Det er sådan min plan indtil videre. Jeg har sådan fået dato og så videre, og nu er det bare sådan, nu skal jeg bare planlægge, hvornår jeg læser op til hvad og så videre. Mit første råd, det er, at man sætter sig ned og laver en plan over, hvilke eksamener man skal til, og hvor lang tid man har til at læse op til de forskellige. Jeg gjorde selv det, at jeg startede med at danne mig et overblik over, hvad vi havde været igennem gennem året, og så havde vi også fået sådan lidt en plan fra vores lærer om, hvad vi kunne trække osv. Nogle fag har man trukket på forhånd, hvor andre fag, der kommer man ind og skal trække et spørgsmål eller udsagn, et eller andet, man skal redegøre for. Man er ret heldig, hvis man har det her pensum fra start af. Det har man som regel, og ja, eller hvis ikke, spørg din lærer, fordi din lærer vil helt sikkert gerne hjælpe dig. Det er jeg 100% sikker på. Men når du ligesom har skabt overblik over pensummet, så find ud af, hvad er det, vi har lavet her i året? Altså, ja, det er jo pensum, det vi har lavet i året. Og find ud af, hvad er vigtigt til den her eksamen. Ved jeg, at jeg kan komme op i hvis en samfundsfag? Ved jeg, at jeg kan komme op i demokrati? Jeg kan komme op i rettigheder, menneskerettigheder og hvad der mere? Sociologi og sådan noget. Tag det fra en ende af, læs op, skriv nogle gode noter. Ja, find ud af, hvilke noter har du egentlig? Fordi det er meget forskelligt fra person til person, hvilke noter man har. Man kan også gå sammen med en veninde eller andre og sammenskrive sine noter. Måske har dine veninder nogle gode noter et sted, og du har nogle andre gode noter, så kan I lige så godt blande dem. For eksempel så sidste år, hvor jeg skulle op i engelsk mundtligt, der havde jeg jo i forvejen skrevet en disposition over, hvad jeg skulle snakke om, og så videre, indøvede det og så videre. Jeg kunne det sådan uden af, hvad jeg skulle sige, selvom at jeg ved godt, at til eksamener, der må man faktisk ikke udenadslære. Det kan man vist dumme på, tror jeg. Men det er sjældent lærercenter finder ud af, at man kan det hele ind i hovedet. Jeg udenadslærte til min engelsk eksamen sidste år, og det gik super godt, så det altså. Men jeg havde for eksempel et problem med, at bagefter min egen fremlæggelse, så skulle jeg trække et spørgsmål, og det var inden for 3 emner. Og der skulle vi have læst nogle af de tekster, der var til de emner, vi havde været igennem i året. Og jeg havde sådan stort set nærmest ikke læst nogle af de der tekster der, hvilket var en stor fejl. Så jeg satte mig ned, og jeg tog bare én tekst ad gangen, finde ud af, hvad handler den her tekst om. Og skrev nogle noter, hvad handler teksten om. Ja, altså, skriv alle de noter, du kan, og hvis du må have noter med til eksamen, så gør det. Tag dem med. Men ja, det er i hvert fald super vigtigt, at man danner sig et overblik over, hvilke spørgsmål, der er stillet, og hvilke emner, man kan komme op i osv. Og dertil er det jo selvfølgelig en god idé at skrive alle de noter, man kan, og finde ud af, jamen, hvad er vigtigt for det her emne. Noget andet, man kan gøre med i al den her stress, og man vil blive lidt stresset. Jeg blev også sygt stresset. Altså sidste år, jeg var så stresset på et tidspunkt, men jeg lod mig ikke gå på af det, tror jeg ikke. Det er vigtigt at hele tiden, selvom du er derhjemme, og det er dejligt og så videre, man bare kan tage den med ro, sidde i sin seng, et eller andet. Så er det også bare vigtigt, at man lader sig selv tage den pause, hvis du står hvad jeg mener. Altså at du skal ikke sidde og kigge ned i bogen i 12 timer. Du kan sidde der i et par timer, og så lave et eller andet, du godt kan lide. Gå udenfor, cykle en tur, gå en tur med hunden. Whatever. Altså, du kan gøre lige hvad du vil. Bare at man får de her små afbræk fra det, fordi ellers så bliver det bare rigtig tungt at sidde med. Og så bliver det bare ikke godt. Altså så bliver man alt for stresset, og ja, det er rigtig vigtigt at tage de her afbræk. Og i og med, at man også tager de her afbræk, så er det altså også rigtig god idé ligesom at få enten din mor eller selv til med at handle og købe noget frugt, noget slik, et eller andet, som du kan ligesom holde dig beskæftiget med, når du sidder og læser eller skriver noter eller et eller andet.
Det hjalp så for eksempel for mig, at jeg fik købt noget frugt og cola og sådan lidt. Altså, at der var lidt, altså der var noget energi hele tiden, og man ikke bare sad og svedte over alle de ting, man skulle nå. Så jeg sørger for at få købt noget frugt og lidt godt og så videre, så du hele tiden får lidt energi. Et andet godt råd, det er, at man øver sig på sin, på sit oplæg, eller hvad det er, man skal. Øv dig med tid på. Du ved fra start af, hvor lang tid skal jeg lave det her oplæg, eller hvor lang tid er ind til eksaminationen. Øv dig med tid på at finde ud af, var det for lang tid eller for lidt tid. Det er altid godt at nogle gange tage for meget tid. Altså gå lidt over tiden, fordi til eksamen, du vil glemme et eller andet som regel. Og så er det bedre at have for meget tid herhjemme, og hvor jeg så til eksamen, så bliver den måske sådan, ligesom den skal. Og til eksamen, hvis du er et minut under, det går sgu nok. Altså, det lærer sig, så de sidder jo ikke. Nå, der er 10 sekunder tilbage, eller der er et minut. Bare tag det stille og roligt. Ja, som sagt, det er god idé at øve sig med tid. Og derudover så kan man også øve sig foran et spejl. Det brugte jeg rigtig meget, hvor der man ser sit eget ansigtsudtryk. Hvordan ser jeg ud? Ser jeg afslappet ud? Smiler jeg? Det er en rigtig god idé. Man får også set sig selv lidt mere, end hvis man bare sidder end og kigger ind i en væg. Jeg tror ikke, man får ikke så godt et billede udadtil. En anden god idé kan være at øve sig foran en anden. Det brugte jeg også sidste år, hvor det var, jeg sad sammen med min bedste kammerat. Og vi sad og øvede hver sin dansk fremlæggelse. Og det var stille og roligt, og det er rart, fordi så får man også feedback fra den anden. Hvad kunne jeg gøre bedre? Taler jeg for hurtigt? Læser jeg for hurtigt? Et eller andet. Altså, fordi det er rigtig godt at høre det fra nogle andre. Man hører det nemlig ikke selv, når man bare sidder og snakker løs og kigger ned i ens papirer, eller hvad man nu gør. Men ja, det er i hvert fald en rigtig god idé at øve sig for en anden, fordi så får du også den persons synsvinkel af dig selv. Du kan jo ikke selv se, hvordan du ser ud og så videre. Og så er der dagen før eksamen. Det er en rigtig god idé, at man, før man går i seng, finder alle sine ting frem, putter ned i tasken, alt det du skal have med, sætter vækkeuret, husk at sætte vækkeuret. Jeg kender selv en, der glemte at sætte vækkeuret, så han kom op en time efter, og det er ikke alle lærere, der giver lov til det. På gymnasiet, du får -3, hvis du ikke dukker op, og det er der måske nok også nogle folkeskoler, der gør, det ved jeg ikke, men nu ved jeg, som min ven her, han, det gik nok. Altså, folkeskolen, det er ikke det vigtigste. Men jeg håber egentlig, I kunne bruge de her råd til noget, og give meget gerne videoen en thumbs up, hvis I kunne lide den. Og derudover så kommer der meget snart en video, hvor jeg giver råd til selve eksamen, hvor man sidder foran lærersensor, fordi det kan også være meget nervepirrende. Jeg synes selv, at det er mega svært, men jeg vil egentlig give nogle gode råd. Og ja, som sagt, jeg håber, I kunne lide den her video, og så ses vi i min næste video. Hej hej!